I første øvelse arbejder biceps som agonisten, triceps som antagonisten og den dybe armbøjer som synergisten til biceps. Både den dybe armbøjer og biceps arbejder koncentrisk i bøjningen af armen, altså fase 1, hvilket fører til bøjningen af albueleddet. Triceps arbejder ekscentrisk i bøjningen. I fase 2 arbejder biceps ekscentrisk, da albueleddet strækkes igen. Triceps arbejder koncentrisk, da albueleddet strækkes, og den dybe armbøjer arbejder igen synergistisk med biceps, og derved ekscentrisk i strækningen af albueleddet. I fase 1 arbejder biceps plus den dybe armbøjer koncentrisk, hvor triceps arbejder ekscentrisk. Triceps er agonist, biceps og den dybe armbøjer er antagonister. Triceps arbejder koncentrisk via strækning af armen, og biceps arbejder ekscentrisk. Det er en god idé. Rygstrækkeren er agonisten i den her øvelse, og i fase 1 på vej ned arbejder rygstrækkeren ekscentrisk, og på vej op arbejder rygstrækkeren koncentrisk. I denne øvelse fungerer den lige mavemuskel som agonist og hoftebøjeren som synergist dertil. Når disse to arbejder sammen i fase 1, hæves benene til 90 grader. I fase 2, hvor benene sænkes igen, arbejder begge ekscentrisk, når benene køres ned til gulvet. I fase 1 er den store brystmuskel agonist, mens triceps som synergist og biceps er antagonist. Både brystmusklen og triceps arbejder koncentrisk, når vægten presses op og armene strækkes, og biceps arbejder ekscentrisk. I fase 2 så arbejder den store brystmuskel og triceps ekscentrisk i nedgangen, og biceps arbejder koncentrisk, dog mens triceps og den store brystmuskel laver arbejdet. Den forreste del af deltamusklen arbejder koncentrisk og arbejder agonist, når kroppen løftes op. Den forreste del er agonist, og den midterste del er synergist. Den store rygmuskel arbejder ekscentrisk. Når armen igen sænkes, arbejder deltamusklen ekscentrisk, mens den brede rygmuskel arbejder koncentrisk. Dog er det deltamusklen, der bærer vægten. Den midterste del af deltoideus er nu agonist med forreste og bagerste del som synergister. Når deltoideus arbejder koncentrisk, hæves armen til vandret, samtidig med at triceps arbejder statisk. I fase 2 arbejder deltoideus på vej ned ekscentrisk, mens triceps forbliver statisk. I fase 1, når stangen trækkes ned, er den brede rygmuskel agonisten, og den arbejder koncentrisk i trækket. I det albueleddet bøjes, anvendes biceps, og den arbejder koncentrisk. Triceps arbejder ekscentrisk. Fase 2. Den brede rygmuskel arbejder ekscentrisk, biceps arbejder ekscentrisk, og triceps arbejder koncentrisk. I denne øvelses fase 1 arbejder hasemusklerne som agonist, og de arbejder koncentrisk. De laver nemlig en ekstension af hofteleddet. Rygstrækkerne arbejder statisk hele vejen, quadriceps på det inaktive ben gør også sådan, og underbenets muskler på det aktive ben arbejder også statisk. I fase 2 arbejder hasemusklerne ekscentrisk ved bøjningen af hofteleddet. De samme muskler, der blev nævnt før, arbejder også statisk her. På vej ned arbejder den firhovedede knæstrækker samt den store sædemuskel ekscentrisk, hvor hasemusklen arbejder koncentrisk. På vej op arbejder den firhovedede knæstrækker og den store sædemuskel koncentrisk, hvor hasemusklen arbejder ekscentrisk. På vej opad arbejder flyndermusklen, den tohovedede lægmuskel og skinnebensmusklen koncentrisk. På vej nedad arbejder alle disse tre muskler ekscentrisk.